Stubbesø, som er Djurslands suverænt største sø, har jo altid været notorisk svær at komme ned og kigge på fugle ved, fordi at Dansk Ornitologisk Forenings Fugleværnsfond har et areal over på nordsiden, hvor man kan komme ned. Det er lidt svært at finde. Og alle andre steder har man jo nærmest skulle gøre vold på de private adgangsregler i skov og på enge og sådan noget. Men herude i østenden har Naturstyrelsen lavet et fugletårn, og det ligger rigtig, rigtig godt. Hold da. Hvad vi har? Sikke en udsigt. Det er jo helt fantastisk. Med de her drivende skyer og et spejlblankt, en spejlblank Stubbesø og en ufattelig masse fugle, som man lige pludselig kan se rigtig tæt på. Her, der skal der inhaleres arter nu til den helt store guldmedalje. Der ligger vinand, der ligger masser af trolland, der ligger gråænder, toppet lappedykker, en hvad? En knarand? Nå. Ej, knopsvaner, den har vi heller ikke haft før. Så er vi i hvert fald rundt de 67 nu. Hold da op. Det gik alligevel næsten nemmere, end jeg havde regnet med. Ej, vi kan høre grænsangerne, der kalder hernede, og der er grågæs. Man kan jo spørge sig selv, hvad er Stubbesø? Hvad er det lige for noget? Jo, Stubbesø er faktisk en gammel fjordarm, fordi sådan for en 6-7.000 år siden, der stod havet højere, end det gjorde i dag, og landet havde ikke hævet sig så meget efter istiden. Og der stod Kattegat simpelthen ind her, som en stor fjord, der gik langt ind her på det sydlige Djursland. Siden da har landet hævet sig, vandstanden har trukket sig tilbage ud i havet, fordi klimaet er blevet en lille smule køligere. Så nu er Stubbesø ikke længere en fjord, nu er det bare en sø. Djurslands suverænt største sø. Og meget næringsrig. Der er en kæmpe stor produktion af fisk i sådan en sø, med, hvor der er mange alger. Og det gør så, at der er rigtig, rigtig mange fugle, der fourgerer her. Masse fugle, der lever af fisk blandt andet. Hov, hvad var det? Var det bare en rørspurv? Ja, det var det. Der er noget, der sker. To sekunder. Der kommer nogle fugle herovre. Det var godeste gud. Så kommer der gårgæs ind. Og de larmer. Altså, det vi ser her nu, det er lige indflyvning af en 350 grågæs, som har stået ude på markerne og fourgeret. Og nu tænker de, nu vil de simpelthen lige ud og ligge og fede den nogle timer i fred og ro ude på søen, hvor de ikke skal stå og holde øje med alle mulige, der kommer gående. Og så ligger de simpelthen bare herude og larmer. Lige ind til havørnen tænker, at den mad, den kan den simpelthen ikke over. Den kan den simpelthen ikke over. Overskue, og så vil havørnen altså lige ud og slagte en grå gås eller to. Havørnen tager gerne grågæs. Hvis ikke den kan tage skarver, så tager den med stor fornøjelse grågæs. Men prøv lige at høre en larm. Grågåsen er jo en art, der er gået ekstremt meget frem i Danmark de sidste 30 år. Og en af grundene er, at i stedet for at flyve til Spanien, som de gjorde i gamle dage, hvor de så blev skudt, og det var en farlig rejse, så bliver de nu i Danmark hele året på vintergrønne marker. Så bestanden er eksploderet. Vi ser grågæs overalt, simpelthen. Fantastisk. Sikke en larm. Vi er unægteligt ikke uheldige i dag, fordi herude sidder chefen. Søens konge. Det er havørnen. Havørnen er jo en succeshistorie, ikke bare her på Djursland, men i hele Danmark. Den genindvandrede som ynglefugl i 95, så det er jo den flyvende dør, et vingefang på 2,40 meter. Det er altså en kæmpe fugl, simpelthen. Den indvandrede i 95, efter at man i en lang periode havde afgiftet ørnene. De var, som toprovdyr, der akkumulerer de jo miljøgifte. Og i 60'erne og 70'erne, der kollapsede havørnebestandene simpelthen, fordi når de der kæmpe store fugle, de lagde æg, så var æggene så tynde på grund af miljøgiftene, at når de så lagde sig der, det var en hyggelig bevægelse at lægge sig på sine æg, så gik æggene simpelthen i stykker. Men man fik afgiftet ørnene ved blandt andet at fodre dem med slagterikontrollerede, veterinærkontrollerede grise fra slagterierne. Og samtidig så ophørte brugen af alle de her mange miljøgifte, så havørnene fik det lige så stille bedre og bedre. Og i 95 genindvandrede de det første ynglepar, det var nede. I Sønderjylland. Her i 2013 har vi haft over 50 par
ynglende havørne i Danmark, og det var også året, hvor havørnen genindvandrede som ynglefugl her på det østlige Djursland her i Nationalparken. Der yngler simpelthen den flyvende dør nu. Vi fortæller ikke hvor, fordi ellers så ender det altid med, at folk de står lige under reden for at prøve at fotografere de der majestætiske fugle. Men man kan i hvert fald altid se dem herude ved stuebesøg, fordi det er her, de henter maden både til ungerne og til sig selv. Og der sidder altså en havørn derovre nu og troner. Og på et eller andet tidspunkt, så kommer den jo selvfølgelig ud over søen for at sprede skræk og rædsel. Det er kun et spørgsmål om tid, og det er altså en majestætisk fugl. Men der er lige nu er der en 3-4 km over. De sidder, simpelthen i toppen af et træ. Den sidder i toppen af et træ helt over på den anden side. Så vi må altså håbe, den kommer tættere på et tidspunkt. Men havørnen, den skal være på listen. Det er lidt en sejr, fordi det var den, vi havde håbet på. Det bliver nummer 71. Prøv lige at se der nu. Det går helt amok her med viber. De står inde på engene her i østenden af søen, hvor de jo så leder efter regnorm. Det er sikkert den dværgfalk, der kom flyvende før, der lige har sat en... der har tænkt, den skulle have en bid brød. Det har den så sikkert også fået. Men den har kun fået en, og der er stadig 1000 fugle, der lever. Og det er jo hele fordelen ved at være i flok. Det er, at man ligesom deler risikoen. Prøv at se, vi kan se med blotte øjne, kommer herhen imod, ude på næsset. Nu er der snart nogle gæs og ender der letter. Nu er havørnen, den er i hvert fald ude over søen nu, og det er der nogen, der opdager. De skæver nervøst, det er en gammel fugl med hvid hale. Den kommer simpelthen bare marcherende hernede. Nu begynder der at blive, prøv at se herude til venstre, nu begynder der at blive nervositet blandt grågæssene. De ved godt, det her, det betyder død. Hvis den, kæft for en stor, altså en stor fugl. Man kan godt forstå, at man kalder den flyvende dør. Prøv lige at se den hvide hale der. Ah, hvor er det der kunst. Ej, hvor er den fin. Med et lyst hoved. Ej, det er jo en enestående fin fugl. Det her, det er simpelthen... Altså... Det sjove er jo, vi siger jo, at vores natur har det rigtig skidt. Og det har den også. Alle de mange arter, der kræver et eller andet blomsterrigt overdrev eller... artrige, varme skove med skovsøer og sådan noget, de har der pommeren til. Men de her fugle i toppen af fødekæden, som primært egentlig sætter pris på, at man lader være med at bekæmpe dem, man lader være med at skyde dem, man lader være med at forgifte dem, de har det rigtig fint, for der er stadig masser af ænder, og der er stadigvæk masser af fisk at leve af. Og de skal bare have et stort træ at bygge rede i, så har de det godt. Men det er jo nogle gange det der med, at det her med, at de store fugle er genindvandret, det skygger jo nok lidt for det der med, hvor skidt meget af den øvrige natur har det. Fordi det her, det er jo dem, folk lægger mærke til. Det er jo virkelig de store, brutale, imponerende dyr. Ulven er genindvandret, og havørnen over 50 par i Danmark. Det er jo helt vildt. Det er aldrig til at man kan aldrig helt sige, hvad det egentlig er, den arbejder med derude lige nu. Havørnen, når den ligger og kredser herude midt over søen. Den spejder formentlig efter en fugl, der virker en lille smule træt. Eller en fisk i vandoverfladen. Havørnen elsker store fisk. Så lige pludselig der kan den altså finde på at styrtdykke og gå på fiskejagt. Eller fuglejagt. Men lige nu tager den bare højt i virkeligheden, så det kan også være, den bare er ude og flyve, fordi den kan. Fordi det her, det er jo... Altså, jeg gad godt. Hvis jeg har havørn, så vil jeg også gøre det der, tror jeg. Bare ligge ud over søen og prøve rundt. Ej, hvor er den fin, hva'?